Er du klar over, at selvom feedback er rigtig populært, og mange vil gerne have mere af det, så er der faktisk meget feedback, som bidrager til ringere præstationer på arbejde. Der er forskning, som viser, at cirka en tredjedel af den feedback, vi får på arbejde, enten bidrager til ringere selvværd eller til ringere præstationer. Og det er jo egentlig ret overraskende, når man tænker på, hvor populært feedback er. Rigtig mange af de medarbejdere og ledere, vi arbejder med, de efterspørger rigtig meget feedback. Måske feedback en gang om ugen, eller feedback dagligt. Og det er jo fordi, til gengæld, den gode feedback, når den er godt leveret, så hjælper den virkelig til, at vi bliver dygtigere til vores arbejde, og vi får et bedre samarbejde. Jeg hedder Morten Jack, jeg er erhvervspsykolog. Og jeg hedder Lene Flensborg, og det er jeg også. Og vi har begge to over 20 års erfaring med at udvikle ledere og samarbejde. Og så har vi sammen virksomheden Laborate. Vi tror, noget af det, der er sket, det er, at der er nogle myter omkring feedback, som har fået lov til at vokse sig rigtig store, og har vokset sig store igennem rigtig mange år. Så her er der 3 myter om feedback, og så selvfølgelig, hvad du kan gøre i stedet for. Myte 1. Svisken på disken. God feedback, det handler om at sige tingene, som du synes, de er, og så må modtageren ellers gøre med det, hvad han eller hun vil. Nej, det gør det faktisk ikke. God feedback, det skal være brugbart for den, som modtager det. Hvis feedbacken den bliver for hård eller for generel, så vil modtagerens hjerne blive optaget af enten at forsøge at flygte fra situationen eller kæmpe imod. Og der er ikke nogen af de 2 ting, som kommer til at skabe en god dialog imellem jer. Så god feedback, det er en balance imellem at være direkte, hvilket man gerne må være, men samtidig hele tiden tænke på, hvordan kan den, jeg taler med, lytte til de her ting. Så man skal sætte sig i modtagerens sted. Du skal prøve at forestille dig, hvordan er det at modtage den her feedback. Hvis du gør det, så får vi en meget bedre dialog og en meget bedre feedback ud af det. Myte nummer 2. Feedback starter med dine observationer. Nej, det gør det faktisk ikke. Selvom observationerne er vigtige, og det er rigtig godt at have eksempler med, når du går ind til en feedback-samtale, så skal du starte et andet sted. Du skal først få en tilladelse på plads. Du skal gøre det, vi kalder at banke på, før du går ind. Og det vil for eksempel betyde, at du spørger, jeg vil gerne snakke med dig om vores samarbejde. Har du tid i dag? Eller du siger, jeg vil gerne give dig feedback på det arbejde, du lige har leveret. Er du interesseret i det? Og så kan det selvfølgelig være, at den anden siger, nej, det orker jeg faktisk ikke i dag. Og det skal du selvfølgelig respektere, og så må I aftale, hvad kan vi så gøre? Når du banker på først, så giver du modtageren en mulighed for at være forberedt, og på den måde kommer paraderne måske i mindre grad op. Og du giver selvfølgelig også modtageren en mulighed for at træffe et valg om hun eller han vil deltage i den her dialog. Myte 3. Modtageren skal bare lytte og lære, når du giver feedback. Nej, god feedback, det handler om at skabe en dialog. Så i de gamle feedback-modeller, der bliver der gjort rigtig meget ud af, at god feedback, det er at præsentere sine observationer, måske fortælle, hvad man gerne vil have i stedet for, og modtagerens rolle i feedback, det er ligesom at åbne ørerne, lytte godt efter, sige tak, og så måske gå tilbage og forhåbentligvis ændre adfærd bagefter. Men chancerne for at faktisk skabe forandringer er langt større, hvis du går i dialog, når du giver feedback. Og den allerbedste måde at gå i dialog på, det er ved at stille spørgsmål. Så du skal banke på, som vi har snakket om tidligere, og du skal selvfølgelig også præsentere dine observationer. Men når du så har gjort det, så er det rigtig vigtigt at stille 1 eller 2 gode, åbne spørgsmål. Så et godt åbent spørgsmål, det er for eksempel, hvad tænker du om det? Hvordan så du det her møde? Hvad tænker du om vores samarbejde? Fordi det inviterer den anden til dialog. Så når I går i dialog med hinanden, så er det meget nemmere at lukke feedback ind. Og det er også meget lettere at finde nogle løsninger, som begge parter kan acceptere, når der er en dialog omkring det. Feedback handler om, at vi gerne vil ændre adfærd hos den anden. Og det sker altså klart bedst, hvis man interesserer sig for, hvor den anden er. Og vores råd er altså ikke bare at smide svisken på disken, men komme med et balanceret budskab, hvor du både er empatisk og tydelig. For det andet, at du ikke bare smider dine observationer på bordet, men at du beder om tilladelse først, banker på, inden du går ind. Og endelig, at du ikke bare beder den anden om at sidde og lytte og lære, men faktisk skaber en reel dialog gennem gode spørgsmål. Så hvis du kunne tænke dig at høre mere om, hvem vi er og hvad vi laver, så er der et link lige hernede i bunden til vores hjemmeside laborate.dk.
Og der har vi samlet artikler og cases og bøger og alt muligt andet godt. Så det kan du tage et kig på, og du er selvfølgelig også rigtig velkommen til at ringe til os. Vi ses.